Pure-paletten byder på lyse og beroligende nuancer med dybe accenter. Denne opløftende og minimalistiske palette fokuserer på omtanke, bæredygtighed og lang levetid, blandet med dit personlige udtryk. Farverne er en kombination af lette og lyse nuancer, komplementeret af dybe og naturlige grønne og røde toner. Skab moderne minimalisme i soveværelset med Pure-paletten. Med beroligende nuancer er denne palet ideel til minimalistiske soveværelser, der understreger enkelhed og elegance. Disse fredfyldte farver skaber et rent og sofistikeret miljø, perfekt til dig, der sætter pris på skønheden ved minimalisme og et ryddeligt rum. Skab et lyst og naturligt køkken med et dramatisk touch. Lav et let og minimalistisk rum med de smukke, neutrale nuancer fra paletten. Tilføj et par elegante detaljer i den dybe røde Wild Cranberry og skab et subtilt, dramatisk twist. Disse toner giver et rent og sofistikeret miljø og er ideelle til et moderne køkkendesign. Pure-paletten er ideel til minimalistiske stuer, der understreger enkelhed og elegance. Disse fredfyldte farver skaber et roligt og raffineret miljø, perfekt til dig, der trives i et minimalistisk og ryddeligt rum. Dekorer dit badeværelse med en tidløs mørkegrøn. Omfavn de dybe farvers potentiale og lys rummet op med lyse accenter, som her, hvor vores bestseller, den dybe mørkegrønne farve Pinecone, skaber et omfavnende og indbydende rum. Se alle de smukke trendfarver fra 2025 på gebena.com og følg os for mere inspiration til din indretning.